For mindre end bare en måned siden fik en ældre kvinde, en pensionist, i gave af sin søn en robotstøvsuger. Det medførte, at kommunen vurderede, at hun nu var i stand til at kunne klare sig selv. Kvinden har fået diagnosen gigt i mange forskellige led og lider derudover også af epilepsi. Hvis det skulle forekomme, at kvinden en dag lige pludselig ville få et epileptisk anfald, eller vride om på sin fod og falde, og ikke ville kunne nå telefonen, og hjemmehjælpen ikke ville være der klokken X, som de normalt ville, og finde ud af det og opdage det i tide og nå at ringe efter hjælp, hvis fejl ville det så være. Kvindens eneste selskab ville være Vind. Det daglige selskab, hun ville få ved, at der kom hjemmehjælp, ville øge hendes livskvalitet nok til, at hun ikke ville føle sig alene og ende med at snakke med en plante, eller føle, at vinden var hendes eneste ven. Det er simpelthen direkte for dovent og upålideligt af kommunen at vurdere en ældre kvinde med tydelige fysiske problemer at være i stand til at kunne klare sig selv, når alt andet viser det modsatte. For eksempelvis, når de kommunearbejdere, der har vurderet hende til at være i stand til at kunne klare sig selv, en dag selv bliver ældre og får brug for den hjælp, hvor de ikke selv kan klare sig. Først da kan de mærke og føle det, hun mærker og føler nu. Og en dag er det vores tur. Vi skal være hinandens klipper. Vi skal støtte op om hinanden og støtte op om de valg, vi tager sammen. Derfor skal vi som helhed være med til at bygge huset færdigt sammen. For sammen kan vi alt.